Det er derfor, jeg ikke bliver landspolitiker, for det bliver du, kommer du garanteret til at spørge mig om. Jeg bliver spurgt om det hele tiden. Ja, men så skal du vel være landspolitiker. Nej, skal jeg ikke. Fordi for mig så handler det om at gøre det bedst mulige overhovedet, og det kan man gøre i sin kommune. På landspolitisk plan, der handler det for meget om magt, og det handler for meget om, hvad kan vi blive uenige om.